Velkommen til Søforklaringer. Jeg har Sara Urgaard igennem. Sara arbejder som folkeskolelærer, og det vil sige, at hun er en af de rigtig, rigtig mange, der lige nu laver fjernundervisning. Og Sara, velkommen til. Jo, tak. Hvordan går det med det? Jamen, altså, det går rigtig godt, det synes jeg. Jeg er super imponeret over forældrenes opbakning og børnenes fuldstændig eminente tilgang til hele det her. De går jo bare direkte ud i alt, de får serveret, så altså, i virkeligheden så prøver jeg bare at holde en balance, så de ikke knækker halsen, og jeg ikke knækker halsen, og jeg stadig får set mine egne børn i øjnene, men jeg synes, det går rigtig godt. Men det er jo en af de diskussioner, der har været rigtig meget af. Nogen mener, det er for lidt, nogen mener, det er for meget, nogen mener, det er tilpas. Og der siger du altså lige nu, at du også skal finde børnenes tilstand lige nu, sindstilstand og meget andet. Hvad er det for en balance, man skal finde der? Jamen altså, jeg er stadig i gang med at finde den. Fordi nogle dage på ugen, der kan man som familie tåle lidt mere, og nogle dage, der kan jeg godt mærke, at det er ved at brænde sammen i de forskellige små hjem. Men altså, så er det jo der, hvor der heldigvis stadig er mulighed for at bare ringe og sige, jeg kan se dit barn måske ikke lige få lavet det. Er der en grund til det? Er der noget, vi skal justere på? Altså, så jeg vil sige, at jeg har været i rigtig, rigtig meget kontakt med forældre. Meget mere, end jeg normalt er vant til at være. Og vi får bare en hel masse. Det synes jeg. Jeg synes, det har været rigtig godt, fordi de har lært mig at kende på en anden måde, og jeg har lært dem at kende på en anden måde. Altså, der er jo nogen, der kan snakke lidt om de her grænser. De bliver en lille smule udvisket i den her mærkelige tid. Ikke? Men vi får snakket sammen, og vi får fundet ud af, hvor vi kan... Altså, hvor vi kan være, så vi alle sammen kan følge med. Fordi min intention er jo ikke, at de skal sidde derhjemme og drukne i skolearbejde og hjemmearbejde, og hvad der nu ellers er. Det er ligesom at finde et eller andet, et glad medium, hvor man kan være med alle sammen. Ikke? Noget af det, jeg har været meget optaget af, har i virkeligheden været, der er jo ikke så mange lektier mere i den her folkeskole, vel? Så i den her tid, der har jeg virkelig kunne være med ind over og se, hvor langt de er, og blive overrasket over alt det, de kan, og meget andet, som jeg ikke får til daglig på grund af den reform, der jo er kommet, hvor meget af det skal foregå i skolen. Så det er jo en af de positive ting, der har været i den her coronatid. Kan du pege på andet? Altså, jeg vil først lige sige, at der er jo stadig ikke nogen, der har lektier. Og det er jo det, der er meget forskelligt. Jeg er en af dem, som ikke dyrker super meget lektier med mine elever, fordi jeg forventer, at de er fuldt til stede, når de er i skole, fordi skoledagen er blevet så lange, og så forventer jeg, at de holder fri med deres familie, når de er hjemme. Men lige bortset fra det, så er der flere ting. Altså, jeg kan pege på, at kontakten til forældrene, indblikket i netop den her følelse af, at jamen, hvad er det egentlig forældrene, de kan, og hvor travlt har de, og hvad for nogle ting er det så, vi måske skal kigge på, når vi kommer tilbage igen. Og noget af det, som jeg faktisk synes har været super fedt, det er, at jeg har lige pludselig tid til procesorienteret skrivning. Det er noget, jeg aldrig har tid til i hverdagen. Jeg har ikke tid til at læse elevprodukter igennem. Men på den her måde, der kan jeg meget mere følge med og målrette og differentiere faktisk det skriftlige, end jeg kan i hverdagen. Og det overrasker mig egentlig lidt, at det var en positiv ting, der kom ud af alt det her. Er det noget, du så kan bruge bagefter, eller er det fordi, at du har mere tid lige nu? Altså, jeg har ikke på den måde mere tid. Jeg har bare en arbejdsuge, som jeg kan lægge, som jeg vil på en anden måde. Fordi jeg er stadig på, stort set fra klokken 9, i hvert fald til klokken 15. Og der tigger elevbeskeder og forældrebeskeder ind i løbet af hele eftermiddagen. Og så er det der, hvor jeg skal øve mig i at sige, okay, nu svarer jeg ikke, fordi nu har jeg rent faktisk fri. Men den her tid er for mærkelig til, at man kan sætte de der hårde grænser op. Ikke? Men jeg ved ikke, om jeg på samme måde kan bruge det. Fordi før alt det her corona-cirkus, det ligesom brød ud, der var jeg blevet rigtig god til at tage hjem og holde fri, når jeg rent faktisk havde fri. Og det betød, at jeg ikke sad og læste elevprodukter herhjemme. Og det betød, at jeg kun kunne forberede min undervisning, når jeg var på skolen. Og det har jeg altså tænkt mig at blive ved med at gøre, når vi begynder på almindelig skole igen. Fordi lige nu er min arbejdsuge alt for lang, alt for meget. Hvis man kigger i folkeskolens formålsparagrafer, så står der jo, at det er noget, skolen gør sammen med forældrene. Altså samspillet mellem lærer og forældre er faktisk noget af det væsentligste i skolegang. Ja. Hvis du siger, at rigtig mange steder, der har man fundet hinanden nu, hvordan ser du så skolen på den anden side, når I får lov til at starte igen? Altså, jeg håber, at... Jeg håber, at vi kan holde fast i nogle af de ting, vi ligesom blev klogere på. For eksempel det her med, hvad vi kan forvente af forældre. Men også
har jeg lagt mærke til, at der er rigtig mange forældre, der har fået øjnene op for, hvor meget arbejde lærerne egentlig gør, og hvor stor en rolle de spiller i deres børns liv. Så jeg håber, at der er rigtig mange forældre, der vil være opmærksomme på at tale skolen op, når vi begynder igen, at minde hinanden om, at det stykke arbejde, som vi rent faktisk laver nu, det er noget, vi fortsætter med, på trods af, at det så bare foregår på skolen, når vi kommer tilbage igen. Vi arbejder ikke mere nu, eller mindre nu, end vi gjorde før. Vi arbejder bare på en anden måde. Der er nogle ting, hvor jeg tænker, puha, det skruer jeg ned for, når vi kommer på den anden side. For eksempel det her med at læse og give feedback på de skriftlige elevprodukter. Men der er rigtig mange andre ting, som jeg synes, at det kan vi godt fortsætte med. I hvert fald den her kontakt, den synes jeg egentlig har været rigtig god. Fordi det der med, at vi ligesom er nysgerrige på hinanden, gør også, at vi bliver klogere på hinanden. Og på den måde, jeg bedre kan finde hinanden i skole, som jo hele tiden er en dynamisk størrelse. Ikke? Så sådan en månedlig spørgetime på fjernundervisningsplan med forældrene var måske ikke dumt. Ja, det ved jeg ikke lige, om de er gearet til, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, jeg er nok en af dem, som er meget sådan, lad os finde på alt muligt mærkeligt nyt, og jeg er aldrig bleg for at prøve nye ting. Men jeg tror også, at når vi kommer tilbage igen, så tror jeg også, at vi skal have lov til at ligesom falde til ro, og forældrene bliver nok glade for at få lov til bare at være forældre, når deres børn skal sendes i skole igen. Når nu vi kigger på den her tid, og der er rigtig mange ting, som jo også er spændende midt i alt det, der absolut ikke er. Når vi kigger på den anden side, hvad er det, du savner mest lige nu? Hvad er det, der, hvor du virkelig kan mærke, at det er et afsavn i forhold til alle de spændende og mærkelige og gode og sjove ting, der også foregår i den her tid undervisningsmæssigt? Hvad er det så, du savner? Altså, det ville være liv, hvis jeg ikke sagde, at jeg ikke savnede børnene. Altså, den menneskelige faktor er jo helt enorm. Det er et kæmpe afsavn, at jeg ikke ser mine elever dagligt, og det er et kæmpe afsavn, at jeg mangler mine kolleger. Altså, vi ringer sammen, og vi snakker sammen, og vi deler gode idéer og sådan noget, men det er jo ikke det samme. Vi mennesker er jo, flokdyr. Altså, vi har brug for hinanden, vi har brug for den der kontakt. Og jeg kan godt mærke, at jeg arbejder hårdt for at holde den sociale kontakt med alle mine elever. Og det bærer heldigvis frugt, fordi jeg hører forældre, der fortæller, at deres børn er rigtig glade og er lykkelige, når vi har haft en omgang banko, som vi havde her for et par timer siden, ind over vores Google Meet. Det betyder meget, at vi ser hinanden, men jeg glæder mig også til, at vi kan give hinanden en kram igen. For det har man i hvert fald stadig brug for, når man går i 4. klasse, eller er lærer for dem, der går i 4. klasse. Ja. Jamen lad os håbe, det sker snart, Sara. Tusind tak, fordi du ville snakke med mig. Det var dejligt at få en lille situationsrapport, og en dag med smil på. Ja, selvfølgelig. Ja, det er godt. Tak. Tak fordi du var med, og tak for denne gang. Søforklaringer er tilbage lige pludselig.